Kalle bliver forsigtig. Du kan ikke komme den vej endnu. Kalle, nu bliver du her. Kalle, du bliver her. Kalle bliver der. Så. Du bliver der, Kalle. Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Okay.
Helle, værsgo. Kalle, Kalle, værsgo. Kalle, kom her hen. Kom her hen. Kalle, kom her. Kom her hen. Forsigtig. Dygtig, Tini. Du er meget dygtig. Det bliver det her. Thank you.
Ups, der var I været tæt på hinanden, hva'? Det var godt, Kalle. Ja, prøv at se. Lidt kjappe vinduer. Der har vi besøg. Der var lige en til deroppe. Det er ikke det. Der var en vis mere deroppe.